morgenbrød. Det er mandag morgen, og vi har kick-off på lastbilkaravanen. Lastbilkaravanen handler om trafiksikkerhed, trafikkultur, varetransport, hvorfor lastbilerne egentlig er på vejene, hvad de kører med, men også hvordan man skal opføre sig i trafikken. Jeg står her med bagerbrød, og det deler vi ud, når politiet kommer og laver en lille morgenkontrol på bilisterne rundt omkring skolen her. Morgen. Lad os ikke køre på. Vi har Magda, som er hovedperson fra en ny børnebog, der hedder Brumbassen. Jeg har altid været ret vild med lastbiler, faktisk. Magda er lastbilchauffør. Hun synger og danser, og igennem dialog og dans lærer hun børn, hvordan man skal blive bag ved lastbilen. Og hun synger også, det er meget, meget sjovere, når man ikke bliver kørt over, og det er nemmere at spise chips, når man ikke er pakket ind i gips. Så siger de bare! Og så bagefter skal vi selvfølgelig ud og tjekke lastbilen ud, og politiet kommer og tjekker cyklerne også. Jeg vil ønske, at I kunne komme ud på alle mine skoler. Altså, fordi det giver bare det der med, altså både jeres måde at komme til børnene på med leg. Det giver det der med, at der er nogen, vi kan lide, der er nogle venner. På den måde, I underviser på oppe i lokalet op. Men også det, at de kommer op og sidder i lastbilen, det giver den der spot on. Jamen hov, jeg kan faktisk ikke se noget, så jeg synes, det er super, super godt. Jeg vil fortælle mine børn, hvor stor en lastbil er. Jeg tror ikke så tit, jeg har været så tæt på en lastbil. Altså udover, når jeg lige er på min cykel. Hvis man gerne vil have fingre i den her bog, og man ikke får besøg af os, så ligger den på vores hjemmeside.